Er det svineri eller det? Det er så den bedste måde, du gør søge. Okay, har vi Katja Andersen og og den er ejet og oprettet af Camilla Madsen. Og vi har en karakter med på fisk, som er 9 fra i år. 26 meter. 6 får du bare op. Ja, altså i opspringen, så rider du bare 5. Og vi har lige en ændring af startnummer 34. Den starter som nummer 37 lige efter stikpausen. Og der er en stikpause til de sidste ryger efter ekipage nummer 36. Sådan i top. Den leder. Nej, det tror jeg Fransen gør. Ja, 8-6. Og næste ryger. Oh,